Mit navn er Emil, og jeg har læst en kandidat i teologi på IT-universitetet. Og til daglig der arbejder jeg som konsulent i Deloitte i det, vi kalder for vores engineering-afdeling. Og i vores engineering-afdeling er vi med til at hjælpe vores kunder med at udvikle. Det kunne gå lige fra procesoptimering, men også til systemintegration og digital transformering. Så udover at være med til at hjælpe vores kunder med at implementere nogle tekniske løsninger, så er vi også med til at hjælpe dem med at optimere deres forretningsprocesser. Det at blive konsulent var egentlig ikke noget, jeg havde i pipelinen, men under mine studier var jeg så heldig, at jeg fik lov til at se og snuse lidt til den verden. Og der blev jeg super interesseret i, okay, det her det kan noget. Der er så mange fede mennesker, og der er så mange fede projekter derude. Og det her med at få lov til at være med til at påvirke de her projekter, det synes jeg var super interessant. En almindelig arbejdsdag for mig består typisk af, at jeg møder ind. Det kan enten være ude hos kunden, eller det kan være herinde i Deloitte-huset. Og der starter vi typisk dagen med at lige snuppe en kop kaffe. Og herefter så starter det typisk med det, vi kalder for et stand-up. Altså hvor vi lige kører noget agile sprint, hvor vi snakker omkring, hvad er det for nogle opgaver, vi sidder med, og hvad er det for nogle opgaver, vi skal lave i dag, og har vi nogle blokerende ting. Og så kan det enten gå lige fra at være, at jeg sidder med noget dybdegående programmering, der skal løses en fejl, eller der skal laves nogle nye features. Men det kan også være, at vi har nogle møder, hvor vi skal afstemme, hvad er det, der er vigtigt, hvad er det for nogle krav, vi skal have sørget for at få med i næste leverance. Det, jeg synes, der er super fedt som konsulent i Deloitte, det er, at man får lov til at være med til at berøre så mange forskellige industrier. Så jeg synes, det her med, at man får lov til at se så mange forskellige kunder og klienters arbejde, at være med til at have en påvirkning på det, synes jeg er super fedt. Og nok det fedeste, jeg synes ved at være konsulent, det er, at man får lov til at prøve rigtig mange forskellige ting.